Vi regner med at være afsted et par timers tid, og vi skal gå en 4 kilometer som i rundtal. Og måske er der også en overraskelse, der ved det aldrig. Nej, det kunne være. Nej, det kunne være. Man ved aldrig. Vi har i hvert fald slæbt lidt. Ja. Og ellers spørgsmål og sådan noget, de er selvfølgelig meget velkomne. Det er ikke sådan, at der sådan er forberedt sådan en speciel lang snak derude, men det bliver sådan lidt, vi tager det, vi møder sådan på vejen, og så skal I ikke holde jer tilbage med at spørge. Så kan vi nok både få nogle navne på nogle arter og høre nogle historier derude, og det kan også være, at der er nogen, der har noget lokal historie, vi kan bore os ned i. Man ved aldrig. Er der nogen, der ved, hvorfor det hedder Skånemosen? Jeg har prøvet at finde ud af det, jeg ved det ikke. Fordi man skåner naturen. Man kalder den her for kompasvortemælk, fordi den drejer sine blade sådan lidt i forhold til solen. Så hvor andre planter, de bare vil have bladene sådan bredt ud, så den her, den vinkler dem en lille smule. Og så er det sådan lidt fuldfærdigt. Ja, så kommer der noget her. Jeg tror, det er den, som hedder kanadisk bakkestjerne. Det er også sådan en plante, som kommer rigtig tit hjemme i haverne, fordi den spredes med sådan små frø. Det er en frøplante, og der kommer alle de her, vi kender de her små frø, ligesom der kan drive fra mælkebøtter. Så det kan kanadisk bakkestjerne også, så den har spredt sig rigtig meget. Den har jeg også i gården mellem stenene. Ja, og den kan man bruge til alt muligt. Det ved I garanteret meget mere om, end jeg gør. Men hylden, det er jo også et helligt træ. Og i gamle dage var det sådan, at hvis man lige skulle bruge nogle hyldegrene til et eller andet, eller ud og plukke nogle hyldebær, eller nogle hyldeblomster til et eller andet, så må man jo sørge for, at hyldemor hun ikke blev muggen over, men man tog noget fra hende. Så kunne det være, at man gav hende en kop te. Så sagde hyldemor, her får du lidt af mit, så tager jeg lidt af dit. Og så var freden ligesom opretholdt. Det er stadigvæk nogle arter, som rigtig godt kan lide, at der er meget næringsstof. En af de arter, som er mest almindelige i Danmark, det er den høje her, som er helt oppe i 1,75 meter eller sådan noget. Nej, det er det ikke. Nej, det er heller ikke rejgræs. Det er den, der hedder drabhavre. Den har sådan en ligesom en avle, sådan en spids, der stikker ud for enden af frøet, som lige har et knæk. Så siger man roen dræ, hvis det er ro, fordi så driver blomsterstøv simpelthen med vinden. Ja. Hvis jeg kan. Selvom der bliver ballade. Ja, hvad er dog det? Ja, hvad kan det der være? Det er et spindel. Ja. Jeg prøver lige at trække lidt ud til siden, så kan du se, hvad det er. Det er jo småt, og jeg skal også passe på øjnene. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men det lader til, at måske bor en eller anden herinde. Men så kan I se, at der er nogen, der klarer sig godt. Der står sådan noget som almindelig kongepind, som sådan nogle grønne plamager, ikke? De har blomstret og smider også en masse frø. Og hvad har vi? Der er også noget almindelig syre herovre. Der var nogen, der snakkede om syre før. Syre, den har de her pilformede blade. Den bliver sådan set ikke så høj. Den står mange steder rundt omkring, så det er bare, jeg tror, de er foran i alle sammen stort set. Det er sådan en. Almindelig syre. Den har ligesom sådan nogle pilformede blade. Okay. Den hedder butbladskræppe. Den står i skellet. Den er stået i skellet mellem markerne. Det er den forklaring, jeg har fået på regnfald. Ja, det kan være. Vil du høre min? Ja. Der er nogle fugle, jeg tror det er fasanen, ikke? Hvad siger du af? Og så, hvad så? Er der så kommet en kylette ud af den, eller hvad? Nej, det er en krave, der har taget. Ja, det er nemlig rigtigt. Der er en krave, der har taget det. Fordi når kyllinger eller fugleungerne de kommer ud, så har de sådan en ægtand på næbet. Og så laver de sådan en fin perforeret rande, og så lukker de låget af. I skal se her. Nu tager jeg lige en blomst af. En killingtand. Nej, jeg kan godt forstå, men det er noget med gab. Den har, I kender godt torsk. Der var en gang, der fanger man altid torsk ude ved kysten. Der er også nogle gange, der spiser torsk til juleaften, til nytårsaften. Hvad har torsk her? De har sådan en skægtråd. Jeps. Det har den her også. Og så kan man trække i skægtråden, så kan den sådan lukke lidt mund op her, hvis man er lidt heldig. Så den her er selvfølgelig torskemund.
Hvad var det for en